Som elektroniktekniker har jeg i mange år arbejdet med procesbeskrivelser og kvalitetssikring. Opgaverne har været mange og varierende, men specifikationer og målsætninger skal mødes for at kunne opnå en kvalitetscertificering. I mit eget liv har jeg haft en række mål, som jeg har arbejdet hen imod. Da jeg ville have en kone, fandt jeg den dejligste af slagsen. Vi har holdt sammen i 34 år, og vi kan fortsat inspirere hinanden. Da det var tid til at få børn, fik vi en datter, selvfølgelig den bedste af slagsen. Da jeg hørte om, at det var godt at arbejde hos TDC, så fik jeg selvfølgelig arbejde der. Da min kone og jeg blev enige om at købe et sommerhus, fik vi ikke alene sommerhuset, men en masse nære og dejlige venner. Det vigtigste mål for mig i øjeblikket er at få et godt og ansvarsfuldt arbejde. Selvom jeg er lidt oppe i årene, så mener jeg stadigvæk, at jeg har meget at give. Jeg har stadig lyst til at udvikle mig, både fagligt og menneskeligt. Jeg har været vant til at nå mine mål. Kan du se kvalitetssikring som en løsning på dine udfordringer, så husk, jeg er kun et klik væk.